If you can get the king to visit your bedchamber on the first evening, you'll be perceived as a great success. I was an innocent, married simply for political union. Jeg, kong Christian den 7. erklærer hermed krig mod lort. To a man who cared little for me. Drikke, jeg kan godt lide luder med store bryster, og jeg kan godt lide at slås. Og hvad er der galt i det? Hvorfor var det lige mig, der skulle have den kedelige gås, hva'? Gør hende sjov. Jeg vil gerne have en sjov dronning. As Struense's influence grew, his grip on the king tightened. Jeg tror, du kan blive en fantastisk konge, Christian. But while he gave Christian back his mind, what he gave to me was more powerful and far more dangerous. Jeg er gravid. Er det sandt? Nej. Du ødelægger mit land, Struense. Jeg kan gøre lige, hvad der passer mig. Kongen lader sig diktere direkte af en oplysningsmand. Du er et skide provinsslag, og nu tror du kraftigt, at du kan styre et helt land. Jeg ved, hvad jeg så. Our affair would change a nation forever. Kongen af Preussen har boldet min mor! Jeg er jer! Jeg er jer! De tror alle sammen, jeg er skør.